Vi ved alle sammen, at det er vigtigt at kunne læse, men det er faktisk lige så vigtigt at kunne skrive. En amerikansk undersøgelse har vist, at elever, der skriver meget, bliver bedre til at både læse og lære. Velkommen til Læsemagasinet, der handler om skrivning. Og velkommen til dig, Lene Storgård Brock. Du har en perlerække af titler bag dig, men det handler alt sammen om skrivning. Kan du fortælle mig, hvad skrivning er? Ja, jeg kan ikke sådan fortælle det hurtigt, men jeg kan godt fortælle dig, at skrivning er noget med, efter min mening er det noget med, at man kan skabe mening, og man kan komme af med sit budskab og sine holdninger og sine tanker. Altså skrivning er både at kunne kommunikere, og det er også at kunne dokumentere, men det er faktisk også at udvikle tænkning. Jeg plejer at sige, at man tænker godt, når man skriver, fordi tankerne udvikler sig, mens man skriver. Mm. Så det er både noget med at kunne kommunikere til andre, men det er jo også noget med, at man selv skærper tanken. Og så når man siger skrivning, så kommer jeg meget hurtigt til at tænke på retstavning og skønskrift, og G, det skal nedenunder linjen, og D skal pænt op. Er det ikke også en vigtig dimension af skrivningen? Jo, det vil jeg sige helt klart. Det er rigtig vigtigt, at man kan skrive pænt, eller skrive, så det kan læses, og hvis man ikke kan skrive pænt og skrive, som det kan læses, så kan man jo så sige, at i dag der har vi de her digitale teknologier, som jo både er en computer og en iPad og en mobiltelefon og så videre, så du hele tiden kan skrive på nogle måder, så du kan kommunikere til andre, uden at du har en skønskrift. Men altså, skriften har selvfølgelig en formside, og det er jo den, man afkoder, når man læser det, så det er jo rigtig vigtigt, at man kan læse, hvad der står. Mm. Så der er en side af skrivning, som er, at det skal se ud, så man kan læse det. Ikke? Ja. Og den anden side, det er så den, jeg sådan har mest fokus på, det er den indholdsmæssige, hvor man gerne vil af med et budskab til andre, eller har noget på hjertet, og derfor har brug for at skrive det ned og give det videre, og så kan den anden så læse det. Mm. Så når den her amerikanske undersøgelse så viser, at elever bliver bedre til at lære og til at læse, når de skriver, hvordan hænger de ting så sammen? Altså man kan sige, at det der med at skrive, det er jo noget med, at du selv skal sætte bogstaverne sammen til ord, og du skal selv sætte ordene sammen til sætninger. Det vil sige, at du skal selv skabe den proces, der er, at du producerer simpelthen forståelse. Mm. Og i det øjeblik, du gør det, så er du meget mere aktiv i at skabe og lære noget selv, fordi du skal stykke dit materiale sammen selv. Du skal gøre det klart for andre. Mm. Ikke? Og det kan jo være på mange forskellige niveauer. Det kan jo være, at du skal skrive noget til en modtager, som du er nødt til at rette på en helt bestemt måde. Og i den proces, der gør du en hel masse tanker om, hvordan skal jeg få mit budskab frem. Mm. Det er simpelthen sådan, at når vi sidder og skriver, så har vi sådan nogle små forhandlinger med os selv, hvor vi eller nogle stemmer ind i hovedet, der siger, nu bruger jeg det her ord, og nu skriver jeg den her sætning på den måde, og så når jeg nok min modtager. Det er noget, der foregår ubevidst, eller ikke sådan så tydeligt, men der er altid sådan en forhandling, når du sidder og retter din skriftlighed mod en ende. Ja. Nu er du meget fokuseret på skrivning i forhold til en modtager, men du snakkede også noget om, at skrivning var et forhold på egne tanker. Bruger vi ikke også skrivning sådan mere i forhold til os selv? Jo. Altså, der er mange mennesker, der skriver dagbog, og i skolen har man jo også logbøger og den slags ting, altså hvor man skriver i en genre, hvor man ligesom fastholder noget, fordi man gerne vil huske det. Ikke? Og det er jo også det, der er helt fantastisk nogle gange, det er, hvis du nu finder en gammel dagbog, og så læser du den, og så tænker du, hold da op, ikke? Hvad var det for et liv, jeg havde dengang? Og nej, tænker du, kan jeg formulere mig på den her måde? Ja. Det er mig, der har skrevet det her. Altså, du bliver glad for at se dig selv i fortiden gennem sådan noget skrift. Ja. Eller det kan man blive. Ikke? Ja. Jeg ved, du også er meget optaget af skrivning i forhold til arbejdslivet. Nu har vi fokuseret meget på skrivning i skolen, men på et tidspunkt slutter skolen jo, at man kommer ud og skal have et job. Hvilken betydning har skrivning der? Ja, men i vores samfund, der betyder skrivning og skriftlighed rigtig meget. Altså, literacy er en rigtig vigtig del af vores samfund. Og nu siger du literacy. Hvad betyder det? At man kan læse og skrive, og man ligesom kan skabe nogle synteser og forstå noget. I virkeligheden vil jeg sige, at man forstår noget gennem skrift. Mm. Altså, jeg tror ikke, vi har mange jobs i Danmark, hvor man ikke nødvendigvis man er simpelthen nødt til både at kunne læse og skrive. Og vi har jo også udviklet et samfund, der er fyldt med dokumentation og planer og udredninger og den slags ting, så man skal jo kunne ligesom svare i skriften på de spørgsmål, man får stillet. Og hvor er det for eksempel henne, man gør det? Jamen, det kan være i en børnehave, hvor pædagogerne de skal skrive en udviklingsplan eller en handleplan for det, der foregår. Og det kan være i skolen, hvor lærerne skriver elevplaner og årsplaner. Det er også en lastbilchauffør, der skal køre over grænsen. Han skal ind til tolden, og han skal have sit materiale med.
Det er alle typer af arbejde i vores samfund, hvor man skal kunne de her ting. Ja. Så derfor, for mig, tænker jeg, at det er også en vigtig del at lære det i skolen. Ikke? Ja. Ja. Så når man står i arbejdslivet, så har skrivning altså en rigtig, rigtig stor betydning. Ja. Og så kommer jeg til at tænke på den her amerikanske rapport, Writing to Read, som jeg refererede til i starten. Der står der nemlig, at eleverne ikke skriver særlig meget i skolen, og at lærerne heller ikke ved særlig meget, at det er amerikanske lærere og amerikanske elever. Og det er selvfølgelig problematisk, når de skal ud i et samfund, hvor de skal skrive meget. Men hvordan ser det ud i Danmark? Altså, jeg ved faktisk ikke, hvor meget man skriver i skolen. Jeg ved, at man læser meget. Der har været meget fokus på læsning i mange år. Og jeg ved også, at der er meget mundtlighed i skolen. Man taler meget hele tiden. Så derfor så tænker jeg, at det er rigtig vigtigt nu også at tale om, at man gennem det at skrive også bliver god til at lære noget. Og der er nogle helt særlige læringsbetingelser eller læringspotentialer i skriften, som kan udnyttes. Ja. Så det er noget af det, jeg interesserer mig for. Det er, hvordan man kan få skriftlighed ind i skolen. Ja. Og det er lige præcis det, vi skal se nu. Jeg har været ude at besøge 4. C på Hastrup Skole i Køge, for at se, hvordan de skriver i timerne. I sidste uge, der arbejdede vi med en tekst, Tyrannosofaen. Kan I huske den? Ja. I dag, der skal vi prøve at skrive en tekst, hvor vi bruger det, vi allerede har fået at vide om de her personer, der var med i Tyrannosofaen. Manja Vestergaard Nielsen, vi tager ud til dig her på Hastrup Skolen i Køge for at se, hvordan I arbejder med skrivning i 4. C. Og jeg har lagt mærke til, at I snakker meget, inden I går i gang med at skrive. Hvordan kan det være? Det er fordi, vi ikke bare kan gå i gang med at skrive. Vi skal opbygge noget fælles viden, inden vi går i gang med at skrive. I min undervisning i dag har jeg opbygget den her fælles viden ved et afsæt i en litteraturundervisning, vi havde sidste uge, hvor vi har læst Tyrannosofaen. Børnene har et kendskab til teksten på forhånd, og på baggrund af den viden skal vi lave en tekst i dag, som har samme indhold som den tekst, vi har læst. Den her sofa, det var en lidt speciel sofa. Hvad var det, der var med den her sofa? Det var ikke bare en helt almindelig sofa. Jasper, hvad var det? Et ord og ting. Hvad gjorde den med ord, ting og så videre? Hvad gjorde den med dem? Den spiste dem, det er rigtigt. Kan en sofa det? Nej. Emma? Nej. Hvad var det med den her sofa? Hvorfor kunne den det? Den var levende. Den var levende, ja. Hvad kalder vi det sådan med et dansk ord, Rasmus? Besjælet. Den er besjælet. Det vil sige, at den her sofa, den fik så nogle menneskelige kvaliteter. Det mennesker kan gøre, det kunne sofaen også. Vi har arbejdet i dag med at opbygge den fælles viden, der handler om vores deltagere. Hvem er med i vores tekst? Og hvem er det for eksempel, der er med? I dag kunne det være Joachim, og det kunne være Tyrannosofaen. Og Joachim og Tyrannosofaen, det er begge to aktører fra den her fortælling, som jeg har læst. Ja. Og omdrejningspunktet i den rigtige tekst, det er Tyrannosofaen, som har fået menneskelige kvaliteter. Han kan gøre ting, som sofaer normalt ikke kan gøre. Så det bliver også omdrejningspunktet i vores tekst. Så arbejder vi med vores processer. Og processer er? Det er vores udsagnsord i teksten. Det er dem, der leder os frem til, at vores aktører kan handle. De kan tænke. De kan sige noget. Og det er vigtigt at opbygge den her fælles viden med børnene, inden vi går i gang med at skrive. Så vi har mulighed for, at der er en fælles idébank, børnene kan trække på, når vi skriver. Vi snakkede også om omstændigheder. Ja. Det er vigtigt for den referenceramme, der var i den rigtige historie. Der var vi hjemme i huset, hvor Joachim bor. Så når vi snakker om, hvor kan vores tekst være her, så skal vi også være derhjemme. Så når man skal starte med at skrive, så er det noget med at få sat ord på, hvem er med, hvad gør de, hvor er vi henne. Lige præcis. Har man så det perfekte afsæt for at skrive, eller skal der nogle flere ord på, inden børnene går i gang? Det vi også har taget udgangspunkt i dag, det er at arbejde med strukturen. Hvordan bygger vi teksten op? Vi skal starte med en indledning, det vi kalder for en orientering, når vi arbejder med den her SFL-tænkning. Vi har nogle begivenheder, og i begivenhederne skal der være et problem, som de her aktører undervejs skal prøve at løse, som leder hen imod en afslutning. Så den arbejder vi også med, og det gjorde jeg i dag i forbindelse med at lave et tankekort, hvor vi skrev nøgleordene ind undervejs. Hvad kunne børnene forestille sig, at der skete i de her forskellige trin i vores tekst? Ja. Så vi ender med både at have vores fælles afsæt i forhold til vores sproglige ressourcer, og vi har også udgangspunkt i forhold til strukturen. Hvordan bygger vi den her tekst op? Ja. Så når det er på plads, altså det narrative forløb for fortællingen, og hvem, hvad, hvor, så kan de gå i gang med at skrive. Jeg vælger at lave en modeltekst for børnene, inden de går i gang med selvstændigt at skrive. Og det handler igen om, at alle børn skal være klædt på til at kunne lave en tekst på egen hånd, som fungerer. De har et formål med at skrive teksten. De vil gerne kommunikere med deres læser og få det budskab frem, som teksten måtte indeholde. Og derfor kræver det i min optik,
at vi har en modeltekst. Så det vi gør, det er, at vi bygger bro mellem den viden, børnene har i forvejen, den fælles konstruerede viden, og den skal vi så transformere over i den tekst, børnene så ender med at skal skrive på egen hånd. Så jeg viser dem, hvordan vi skriver teksten. Så udgangspunkt det ikke kun er, hvad skal vi skrive om, men hvordan gør vi det rent faktisk i praksis. Det første, vi skal skrive, det er vores orientering. Det er noget med Joachim, det er noget med Tyrannosofaen. Hvor er vi henne? Hvornår er vi der? Og hvorfor er vi der? Når vi starter med at skrive med vores deltager, kan jeg så starte med at skrive han. Hvorfor duer det ikke, Jasper? Fordi så ved man ikke, hvem han er. Så ved vi ikke, hvem han er. Så hvad er vi nødt til i vores orientering her så, Jasper? Skriv Joachim. Vi er nødt til at skrive Joachim. Endelig. Ta-ta! Så du laver sådan et fælles eksempel, kan man sige, som de så kan tage afsæt i, når de skal skrive. Det vigtige i forhold til det her nu, det er, at I får planlagt jeres historie, før I begynder at skrive. Ja. Får du bedre tekster? Skriver børnene bedre tekster? Ja, det gør de. Den almindelige opfattelse af en god tekst er, at vi skal skrive med den rigtige grammatiske term. Vi skal skrive pænt. Og det er ikke det, jeg lægger vægt på, når jeg snakker skrivning ind i min klasse. Så er det indholdet i teksten. Når børnene sidder og arbejder i litteraturarbejde, så er det løsrevet fragmenter, at børnene skriver for eksempel om noget om miljøet. De kan skrive noget om personkarakteristikken. For mig, når vi laver skrivning, så er det hele tekster, som skal formidle det her budskab. Og det, jeg oplever ved at bruge den her SFL-tænkning, er, at børnene de bliver meget mere engageret. De kan se, hvad er det, vi arbejder hen imod. De har nogle redskaber, de kan tage fat i, for at vi har lavet den her fælles vidensopbygning, inden de kommer til at skrive selv. Så børnenes tekster bliver bedre. Vi får også set, at den dygtige skriver, den bevidste skriver, får et metasprog, en metabevidsthed om, hvorfor er det, jeg træffer de valg, jeg tager. Hvorfor fungerer det her i den her kontekst? Og den mindre bevidste skriver, som er rigtig svært ved at komme i gang med skrivningen på egen hånd, og hvornår fungerer min tekst, hvad der skal der til for, at min tekst bliver god, får de her knager, så de bliver hjulpet på vej til at komme ind i skrivningen på en konstruktiv måde. Så det der skel, der er mellem den bevidste og den mindre bevidste skriver, der er i alle klasser, det har jeg set inde i min klasse her, når vi arbejder med det. Det bliver mindsket markant. Ja. Hvornår skal vi bruge de mentale processer, Rasmus? Før når han skal tænke over. Når han skal tænke over. Han kan også reagere. Han kan også reagere. Han kan jo reagere på kagen. Han kan reagere på kagen væk. Hvordan ville det nu så være, hvis han kom uden det? Fuldstændig rigtigt. Hvad for en af de her processtyper skal I bruge, når nu Joachim han skal til at løse det her problem, han har fået? Materielle. De materielle. Og før det skal man bruge det mentale. Super. Og vi skal også bruge relationelle. Godt. I kører videre. Super. Ikke verbale. Nej, ikke verbale. Det er ja. Det skal vi ikke bruge. Jeg kunne også høre, at børnene var fuldstændig hjemme, når du sagde berettende tekst. Du brugte ord som processer og deltager, omstændigheder og nominalgrupper og alle mulige ord, som det er ikke lige noget, jeg arbejder med i min hverdag, men altså børnene var fuldstændig med på det. Er det vigtigt at have det der fælles sprog, når man arbejder? Vi har et fælles sprog, vi kan referere til, når jeg melder tilbage til børnene. Vi har eksempler på, når børnene har skrevet, og det er en god tekst, der fungerer. Så skriver man til børnene, det er en god tekst, og du skal fortsætte på samme måde næste gang. Og det enkelte barn sidder måske med følelsen af, hvad var det rent faktisk, jeg gjorde godt? Hvad er det, jeg skal gøre næste gang? Og den mindre bevidste skriver får måske at vide, at du har skrevet 4 sider, men din tekst er ikke særlig god. Hvor er det, så jeg skal gå ind og gøre det bedre næste gang? Det kan være rigtig svært at se på den tilbagemelding. Når man har den her tænkning indover, så har man det her fællessprog, hvor man kan gå ind specifikt og sige, at du har lavet en rigtig god tekst, fordi du har styr på din tekststruktur, du har opbygget din tekst, det hænger sammen. Du har en masse deltagere med, som du får præsenteret på en god måde for dine læsere. Dine processer går hen og får din handling til at blive nuanceret ved, at din hovedperson, for eksempel i vores tilfælde her, både handler, gør noget, men også tænker forskellige løsningsforslag igennem. Så den her tilbagemelding til eleverne bliver mere konstruktiv, og den kan bruges fremadrettet. Hvad er det, der sker med dem her? Hvad skal der ske? Hvad tænker du, Katarina? Kagen bliver væk. Kagen bliver væk, så det du skriver der. Ja. Det er et rigtig godt udgangspunkt, at vi har et fælles sprog. Samtidig skal vi så være opmærksom på at række parallellerne til, hvad er det for et sprog, børnene har i forvejen.
Så når jeg snakker om, at vi har deltagere, så ved børnene godt, at det er også vores navneord. Når vi snakker om vores processer, jamen, så er det vores verbum. Men det gør, at vi har et fælles udgangspunkt, vi har et fælles sprog. Hvad for en af de her tekstaktiviteter vil I så mene, vi skal bruge i dag, Timia? Det kunne være den informerende tekst. Er der andre bud? Sara? Det kunne være den berettende tekst. Hvad for en skal vi bruge? For at fortælle noget om Tyrannosofaen i dag. Katarina? Hvorfor er det ikke den informerende i dag? Hvad er forskellen på, når vi fortæller noget om vores Tyrannosofa herover, i stedet for at vi skal informere om noget herover, Christoffer? Derovre, der kan der ske alle mulige eventyrlige ting. Det er rigtigt. Ved informerende tekster vil det nogensinde være noget, der er opdigtet? Nej, når vi informerer om noget, så er det fakta. Er alle med på det? Ja. Godt. Og så snakker du både om noget, der hedder berettende tekster, og sagde du informerende tekster også. Og så kan jeg se du har da lavet sådan en fin skabelon på væggen, der også står instruerende tekster. Er børnene helt skarpe på, hvornår man bruger hvad, og i hvilke sammenhæng man bruger de her tekstformer eller teksttyper? Det er det, vi hjælper børnene med at blive skarpe på. For der er forskellige måder at bruge sproget på, efter hvad dit formål er. Skal vi ned i skolekøkkenet og bage småkager, så konstruerer vi sproget på en bestemt måde i forhold til det at bage småkager. Skal du snakke om en tidsperiode i historie, konstruerer du sproget på en anden måde. Du vil gerne videregive noget viden omkring den historiske periode. Og så ned på min væg mangler der så den forklarende tekst og den argumenterende tekst, for dem har vi ikke været inde i endnu. Så den viden, vi har, den har vi bygget på væggen dernede. Så det er ikke kun viden, som børnene har. Det har vi fælles konstrueret. Og hvad er hovedformålet med at skrive berettende tekster? Det er ikke at instruere, det er ikke at informere. Hvad er det så? Det er spænding. Ja, vi skal have spænding med, det er rigtigt, men hvad er det, vi gør? I har fået dem lige siden I var så små her. Det var en godnat. Historie. Vi vil gerne fortælle en historie. Er I med på det? Godt. Når I nu arbejder så bevidst og sprogligt, bliver eleverne så bedre til at læse og lære? Det vi er i gang med her i Køge Kommune at undersøge, om den her SFL-måde at arbejde på, den går ind og smitter af på børnenes læseresultater. Den foreligger desværre ikke endnu, men jeg kan se det herinde, at børnene bliver meget mere bevidste omkring indholdet og hvordan sproget er sat sammen, også når de læser. Så det giver pote både i skrivesituationen, men også i læsesituationen. Okay? Så alle finder en blyant, og alle finder deres danskhæfte. Ja, sådan arbejder de altså ude på Hastrup Skole i Køge. Og jeg ved, at i det skriveprojekt i Nationalt Videnscenter for Læsning, som du er projektleder for, der skal I ud og undersøge, hvordan man arbejder med skrivning i skolerne. Er det en måde, den måde, som de har arbejdet på her, er det en måde, som I har tænkt jer at gå ud fra? Altså, det kunne det jo godt være, men vi arbejder lidt omvendt. Altså, vi går først ud og ser, hvordan skriver eleverne i skolen, hvad skriver de, og hvorfor skriver de, og simpelthen, vi laver nogle observationer, hvor vi undersøger de skrivehændelser, der er i en klasse. Og når vi har kigget på det, så laver vi selvfølgelig en analyse af vores observationer. Og når vi så har gjort det, så finder vi ud af, hvad er det for nogle tiltag, der skal sættes i gang. Ja. Altså det, der er spændende ved det her projekt, skrivedidaktik på mellemtrinnet i alle fag, det er jo, at man tager udgangspunkt i det, vi kalder situeret praksis, så man tager udgangspunkt lige præcis i den situation, der er i klassen, ikke? Og jeg synes, det er en stor pointe, at børn er forskellige, skoler er forskellige, lærere er forskellige, og hvis man skal lære noget i det rum, så har man også brug for at tage udgangspunkt i det, de hele tiden har gjort. Ikke? Men I skal vel, sådan som jeg har forstået det, I skal også til at udvikle en metode. Ja. Og det vi så før, det var en metode i brug, altså SFL-metoden i brug, eller tænkningen i brug. Og så bliver man nok nødt til at gå sådan til værks eller hvad? Selvfølgelig, altså det tænker jeg også er fint. Det er slet ikke det, jeg tænker bare, at vi kunne godt have nogle strategier, hvor vi sagde, nu skulle de gøre det i Ishøj Kommune. Men vi har valgt at gå den anden vej og sige, hvad gør de? Og så når vi har kigget på det, så skal vi sammen med lærerne udvikle nogle nye tiltag. Og det kan godt være, at det ender med at blive noget SFL. Det kan ende med, at det er nogle skrivestrategier, eller nogle aktiviteter, eller noget kreativ skrivning, eller et eller andet, der skal sættes i gang. Altså pointen i det her projekt, det er, at det ved vi ikke, for vi ved ikke, hvordan det ser ud, når børn skriver i skolen. Jo, det ved vi godt, men det ved vi ikke lige i den kommune her. Så nu starter vi simpelthen helt inde i klasserummet, helt inde i fagene,
Vi har dansk, matematik, naturteknik og historie med, og det er 4. klasse og hele 4. klassens lærerteam, der er med i det her arbejde med at udvikle en ny skrivedidaktik. Så man kan jo sige, at vores projektgruppe undersøger og understøtter det, der skal foregå, men det er jo i høj grad lærerne selv, som får idéer til, hvordan vi skal udvikle skrivedidaktik. Ja, fordi så indhenter I noget viden, så udvikler I den viden sammen med lærerne, men så går I vel tilbage i klasserne og afprøver? Så går vi tilbage sammen med lærerne og afprøver. Det er selvfølgelig lærerne, der sætter noget i gang, og så følger vi de processer. Så mødes vi med lærerne igen og snakker om, hvordan det er gået, og snakker om vi skulle justere på en lidt anden måde. Så altså, man kan sige, at det kommer ikke til at rulle noget stort ind over Ishøj Kommune. Det bliver nogle små justeringer i klasserne med eleverne for at se, om vi kan få nogle bedre læringsmiljøer. Ja, det glæder vi os til at høre mere om. Og så det andet, der er specielt ved det her projekt, det er, som jeg har forstået det, at der er så mange folk involveret. I har en følgegruppe, I har en netværksgruppe, I har forskellige folk. Hvad er deres funktion i det her projekt? Funktionen er, at de skal få viden om vores projekt. Og fordi vi tror på, at det er et rigtig godt projekt, det her, fordi lærerne selv er med til at udvikle de nye måder at lære og undervise på. Så den nye didaktik udvikler lærerne selv. Så derfor har vi vi har 2 hold studerende fra læreruddannelsen med inde, det vil sige 50 studerende, der er med til at kigge på, hvordan man skriver i skolen. Vi har en følgegruppe, som består sådan af interessenter nationalt, og så har vi lavet en netværksgruppe af omegnskommunens interesserede til Ishøj, altså dem, der bor i omegnskommunerne. Fordi ideen var, at hvis det her kører fint, så skal det jo selvfølgelig spredes. Ja. Så det antager vi, det kommer til at gøre. Ja. Og er produktet så en ny skrivedidaktik? Ja. Produktet er 2 ting. Det er både en ny skrivedidaktik, hvor man kan sige, hvad kunne man så gøre i de her klasser? Ikke? Hvad kan man gøre helt konkret inde i klasserummet? Men det er et af produkterne, og det andet produkt, det er jo sådan set også noget med, hvordan laver man efter videreuddannelse, og hvordan laver man skoleudviklingsprojekter, hvor lærerne i høj grad har medejerskab til projektet, så der ikke er nogen, der kommer og siger, I skal gøre sådan her, men så de selv får lyst til at gøre det, og får lyst til at arbejde med det. Et meget følsomt mærken efter projekt. Tak skal du have, Lene. Og tak fordi du så med. Husk, at Læsemagasinet kan ses her på kanalen, og det kan også ses på videnomlæsning.dk. Her kan du også få meget mere at vide om skrivning. Der ligger et interview med Stephen Graham, og der ligger også et oplæg af Stephen Graham og af Caroline Lieberg, der begge 2 er skriveforskere. Tak fordi du så med, og på gensyn.